Velkommen tilbage her i julestuen her på vores cirkuskontor. I dag der er det den 23. lille juleaften, og der er kun én dag til juleaften. Wow, jeg glæder mig bare så meget til i morgen. Det bliver så spændende. Det er også spændende at høre færdigt her, hvad der sker i eventyret. Ej, det jeg glæder mig til hele dagen. Selvom det var bælragende mørkt, kunne man godt skimte en figur, som trådte på de hvide popcorn. Lyden gav også et godt billede af, hvor Tim gik, selvom han forsøgte at træde helt forsigtigt. Han stoppede op og kiggede sig omkring. Der var ingen trampe at se, og heller ingen cirkusprinsesse. Han tog sin kost og begyndte at feje de spildte popcorn op. I mørket hørte han pludselig en meget lille stemme sige nu. Og derefter var der en anden lille stemme, der sagde en masse mærkelige ord og ramser. Noget af det virkede bekendt for Tim. Han kunne pludselig mærke, at hans krop føltes helt fuldstændig underlig. Og i næste nu faldt han igennem luften, som om at han var hoppet ud fra en klippe. Tims fald blev stoppet af noget meget blødt og stort. Det viste sig, at det var en sovepude, som Nicoline og Trampe havde skubbet ind under ham, da han faldt. Han var lille. Noget eller nogen havde gjort ham lille, og derfor var det, at han pludselig faldt igennem luften. Da han havde kommet sig over det værste chok, stod Trampe, Nicoline og de to agentnisser over ham. Nej, gå væk! Hvad vil I mig? Jeg har da aldrig gjort noget. Jeg forlanger en advokat. Rolig nu, Tim. Vi vil jo bare snakke med dig. Ja, vi har glædet os sådan til at snakke med dig. Tim tog det på ingen måde roligt. Han vidste jo godt, hvad det var, de fire, de ville have ham til. Men han skulle ikke nyde noget. Så er det godt. Tryl mig tilbage til menneskestørrelse. Ja, det er det med det vundt. Ja, jeg nægter at være så lille igen. Nicoline var på vej over ham, eller over til ham, da hun hørte, hvad han sagde. Hvad mener du egentlig med igen? Ikke noget. Jeg mener bare, at... Nisseagenten afbryder ham. Det han bare mener, det er, at han plejede at være i den her størrelse for mange år siden. Tim har ikke gjort noget af cirkusnissen, for Tim, han er cirkusnissen. Er det rigtigt, Tim? For mange år siden sørgede du for julestemningen her i cirkus, og du kunne lide det. Det var rigtig hyggeligt, og det var næsten lige så hyggeligt som at være i cirkus. Men cirkusdirektøren synes bare, at det var alt for meget, så han ville fuldstændig afskaffe julen. Og dermed også dig. Ingen jul, ingen cirkusnisse. Men så kom der på en plan, en smart næse som dig. Du kunne da gøre det meget, meget bedre. Hvorfor skulle du overhovedet undvære cirkuslivet? Så du tryllede dig selv stor og tog job som bedel. Så kunne du sørge for, at en gang imellem blev pyntet lidt smule op, men også sørge for, at det blev pillet ned igen. I det skjulte kunne du så sætte julepynt op og fejre det for dig selv. Ja, jeg har levet i mange år som menneske. Ja, jeg var ikke så dygtig nok til at blive cirkusartist, men jeg kunne lide det. Det kunne jeg i hvert fald. Og selvom det betød, at jeg ikke kom til at fejre jul før mange, mange, mange år. Men nu har I fanget mig. Så nu må jeg jo så finde et andet sted at være fremover. Jeg kan ikke være nisse, så jeg kan jo heller ikke holde jul, hvor meget gerne jeg end vil. Det er jo slet ikke det fedte. Vi vil gerne have dig her og holde jul med dig. Det er kun min far, som der ikke vil have dig. Det handler jeg så meget med de julebønder i uorden. Men det kan vi da vel hjælpe hinanden med stedet for. Og jeg er sikker på, at både kanonkongen og en indarmet stærk mand samt løvetæmmeren med alle hendes tiger og løver, som hellere end gerne vil fejre jul med dig, og som gerne giver en hånd på oprydningen bagefter. Tror du virkelig?
Jamen, det vil jeg da så sætte pris på. Jeg tror da slet ikke, jeg kan undvære cirkuset. Men det er jo så sent. Ja, og vi har jo ingen gaver, eller juletræ, eller oppyntning. Er du cirkusnisse eller ej? Har du ikke en tryllebog, som der kan hjælpe netop med alt det her? Nå ja, selvfølgelig. Det havde jeg da klart. Det er så mange år siden, at jeg har turde bruge den. Kan jeg vide, om jeg kan huske hvordan? Men de to nisseagenter gav ham en hånd, og snart så kunne han alle ramserne ud af igen. Og da juleaften opfandt, stod der både juletræ og gaver inde i manegen. Og et langt bord med alt muligt slags lækkerier. Ja. Og selvom cirkusdirektøren jo ikke rigtig brød sig om al den her uorden, så synes han nu alligevel, at det var det hele værd. Det var jo så hyggeligt. Og Trampe og Nicoline, de havde den dejligste juleaften. For de havde jo hinanden, og fordi det var jul. Og lige siden, så har de holdt jul hver eneste år i det lille cirkus. Snip, snap, snude. Var det ikke en god historie? Det synes jeg var den bedste julehistorie på hele året. Ja, det er sjovt, jeg har kødt de her nisserne i cirkuset, for jeg synes også, i den her måned, at der er sket vildt mange mærkelige ting. Ja, og cirkusdirektør, det er også fordi, det er mærkeligt. Sådan er det med vores drengenisser. Ja, vi elsker at lave ballade. Eller bare en masse sjov. Det er derfor, vi elsker julen. Og nu har jeg altså lovet julemanden at komme hjem til ham og hjælpe ham med resten, så han kan blive klar til i morgen. Så hej hej. Vi ses. Måske. Lige pludselig. Hej. Hvad er det her? Ja, og prøv lige at se alle gaverne, de er væk hernede ved juletræet. Åh nej.